Jeg er bange. Jeg har ikke lyst til at være her. Også fordi jeg er så besværlig og umulig. Jeg savner min mor. Jeg vil bare gerne hjem. Men i det mindste får jeg mad hver dag. Rent tøj og min egen seng at sove i. De andre her er søde nok, men det er ikke det samme. De er ikke min mor. Jeg vil altid huske den dag, jeg blev taget væk fra min mor. Og hvordan hende dame fra kommunen kom hjem til os og tog mig og min bror med hertil. Jeg ville ønske, jeg havde været sødere og gjort det alt det mor sagde. I det mindste har jeg min bror, som jeg ser hver dag. Hvis jeg bare havde opført mig ordentligt, var jeg ikke blevet taget væk. Det er hele min skyld. Jeg er taknemmelig for, at jeg kom på børnehjem. Det ville ikke være endt godt, hvis jeg ikke var blevet anbragt her. Min mor ville alligevel aldrig være stoppet med at drikke. Jeg har fået en familie her, men det er som om, jeg stadig mangler noget. Pædagogerne er som forældre for mig, men jeg ved godt, at de ikke elsker mig, ligesom en normal forælder ville gøre. Vi får mad, vi snakker sammen, vi har et sted at være, men det er som om, det bare ikke er nok. Jeg får tit at vide af pædagogerne, at jeg er for aggressiv, men de forstår bare ikke de frustrationer, som jeg går rundt med. En ting er i hvert fald helt sikkert. Jeg skal aldrig være ligesom min mor. Jeg vil aldrig begå de samme fejl, som hun gjorde. Jeg vil frem i livet. Jeg vil ikke bare lægge mig tilbage og ende ligesom hende. Jeg vil kæmpe for at opnå mine mål. Jeg vil have en familie, jeg vil have en uddannelse, jeg vil have et godt job, ligesom normale mennesker har. Jeg har fået det bedre, for jeg ved godt, det ikke er min egen skyld, at jeg er endt her. Jeg ved godt, det var min mors skyld, og hendes ansvar at tage sig af mig. Måske var det ansvar bare for meget for hende. Men jeg vil aldrig tilgive min mor for at vælge alkoholen frem for mig. Det er et par år siden, jeg sidst har lavet en videodagbog. Sidste gang jeg lavede en, svor jeg, at jeg aldrig ville blive ligesom min mor. Lige nu sidder jeg på mit kontor i Brøndby Kommune, hvor jeg arbejder som sagsbehandler. Da jeg som 18-årig kom ud i den virkelige verden, var det svært for mig at falde til. Jeg havde svært ved at stole på folk og tro på, at de ville mig det bedste. Jeg var bange for at blive svigtet, ligesom min mor svigtede mig. Som sagt var jeg opsat på ikke at blive ligesom min mor, så jeg valgte at uddanne mig til sagsbehandler for at hjælpe børn og unge, som har haft en hård barndom, ligesom jeg selv havde. På uddannelsen mødte jeg Morten, som jeg så senere giftede mig med. Han gav mig den kærlighed, som jeg aldrig havde fået, og lærte mig at stole på folk. Kort sagt, han fik mit selvværd op. Vi har i dag 2 børn, og jeg har aldrig været lykkeligere. Desværre er det ikke gået lige så godt for min bror. Han lever i dag på kontanthjælp, er alkoholiker og kan ikke varetage sig selv eller sine 4 børn. Han gav op og fulgte i vores mors fodspor. Jeg er vel et godt eksempel på en lykkelig slutning, men det er desværre ikke alle, som tager kampen op imod den sociale arv.